Vi sætter os i en meditationsstilling med et lille stykke chokolade på gulvet foran os. Luk øjnene og begynder at afspænde kroppen og blive mere og mere opmærksomme på vores åndedræt. Og gradvist forsøger vi nu i meditationen at stille ind på det lille stykke chokolade, at give det vores opmærksomhed. Vi forestiller os, hvordan det lille stykke chokolades liv tog sin begyndelse. Hvordan det langsomt i solskin og regn, nænsomt vandet og gødet af frivillige hænder, voksede frem med sin orange og saftige skrald på et træ i en kibbutz. Ja, nu ved jeg godt, at jeg sagde chokolademeditation, men lad os skifte til appelsin. Det er sådan, jeg selv har lært det nemlig af min mester i sin tid. Vi tager langsomt appelsinen op og holder den i hænderne. Mærker skraldens tekstur. Vi kærtegner frugten og dufter til den. Mærker dens nærende, styrkende duft, der sender guddommelige hilsner fra både solen, regnen, himlen og jorden. Nu skræller vi vores appelsin langsomt og omsorgsfuldt. Når skrællen om sider er fjernet, sidder vi igen lidt med den nøgne, forsvarsløse appelsin i vores hænder. Vugger den nænsomt. Mærker vores åndedræt. Mærker vores hjerte, der banker i takt med appelsinen. Vi mærker båndet, forbindelsen, symbiosen mellem menneske og frugt. Vores indbyrdes relation i verden, hvor alting jo i sidste ende hører sammen. Uendelig langsomt trækker vi nu en båd af appelsinen og fører den op til munden. Vi lader stykket omslutte af vores læber. Holder det varsomt i munden, mens vi er opmærksom på aromaen af kakaobønner samt de sprøde hasselnødders fornemmelse mod tungen. Ja. Lad os skifte tilbage til chokoladen igen. Det er mere lækkert, når man når hertil. Om sider tykker vi vores chokolade i langsomme, sansefulde bevægelser. Vi overrumples totalt af smagens dybe intensitet. Vi zoomer helt ind på chokoladen. Vi svæver på det nærmeste ud af kroppen, ud af tid og rum. Vægtløse suser vi gennem Sydamerikas frodige regnskove. Vi zoomer endnu dybere ind og identificerer os nu med selve kakaobønnen. Vi fragtes over Atlanten i lastrummet på et af de store brusende tankskibe. Vi losses, kører på lager, forarbejdes, ristes, knuses og blandes med frisk fløde og masser af kærlighed, før vi til sidst emballeres i gyldent sølvpapir. De fleste mennesker, der laver den her øvelse, de bruger sådan et lille stykke selvretfærdig, mørk, bitter, øko, fair trade kakao. Men jeg kan altså bedre komme i stemning af Ferrero Rocher. Og nu synker vi omsider vores akkumulerede mundvand. Fantasirejsen når sin endestation. Vi hænger og svæver et sted mellem himmel og jord i en vintermørk treværelses lejlighed på Gasværksvej. I køkkenet ved siden af børnenes julesokker hænger vi i vores røde silkebånd, vores rynkede skind af perforerede nelliker, som gennemborer vores slatne og udtørrede kød. Chokolademeditationen og mange andre powerful øvelser og indsigter kan blive dine, hvis du investerer i min bog Livsstil er en livsstil. Så få styr på lykken med A.T. Mathisen og have en rigtig dejlig dag. Ciao, baby.